Jeg laver en runde. Den er kun til dig, den. Vil du have et stykke? Ja, tak. Ja. Og så stiller vi her. Bare, men han exposer sig selv imens. Men at det skal gøres så godt, at man ikke lægger mærke til det. Ja. Jamen, jeg ved ikke, om jeg synes, at de skal blive sur på hende. Nej, vi er i gang. På min skjul. Ja, okay, jeg er klar for sådan. Ja, sorry, jeg er nervøs. Okay, sorry, jeg tager det. Så for helvede gør dit arbejde. Tag dig sammen og fjern den på min fucking grund. Jeg vil gerne slukke poppet op. Jeg vil vise, at det er skarpt. Det er stærkt til sidst, men jeg skal lige, ja. Jeg kunne godt tænke mig, hvad så? Hej, Pelle! Kom og fix din kat. Den har gemt sig sofaen igen. Jeg har det meget godt med at være med i årsshowet. Det er hele oplevelsen der. Karakter, det må nok være Sylvester, fordi at han fylder bare hele scenen, når han er på, og så er han mega sjov. Der var engang en vis mand, der sagde, man bliver ej lykkelig af penge. Hold kæft, den tung, mand. Money. Just a certain someone's Hej, jeg hedder Dina, og jeg er kulisser i årsshow. Og hvem kan være med? Det er alle, som har lyst. Det, jeg synes, det bedste ved at være med i årsshowet, det er jo fællesskabet og det sociale. At man møder mange nye på forskellige årgange. Og så er det, det er bare sjovt at være med i. Jeg laver lige min egen vlog. Hvordan pokker stopper jeg det her? Nå, nu skal vi lige se, hvordan jeg gør det her. Jeg har fået makeup på. Sæt håret. Og klokken den er 5 minutter i 7. 5 minutter skal vi alle sammen mødes. Det her, det er simpelthen backstage. Wow. Så har vi alle vores ting liggende her. De røde stole, hvor man kan blive sminket rigtig flot. Yup. Og simpelthen det helt store sminkerum. Just kill the man. Er du klar? 1, 2, 3, og
Pelle, jeg bliver nødt til at finde hende. Jeg tror, jeg er forelsket. Hvad sker der her? Ja, det tror jeg godt, du ved, Makker. I er ligesom bare Pelles kat. Tror du virkelig, vi vil bruge vores tid på sådan en vandskabning? Rolig nu. Nej, jeg tror simpelthen, det må du undskylde. Men kan I ikke se det? De prøver at splitte os ad, så de kan hjælpe os hjem i jorden. Lad os tage ham! Sylvester Goldman. Det smørter! Det er det for dig, Happens! Hold mig! Hvordan kan du se dig selv i spejlet? Jeg har ikke noget spejlbillede. Jeg er unik. Der findes kun én Sylvester Goldman. Altså, I får mig aldrig i spillet. Det tror jeg ikke, du skal være så sikker på, din ballademager. Jeg har hørt det hele, og jeg skal nok sørge for, at du kommer bag tommer. Altså, jeg har jo ikke ordentligt vidner. Det tror jeg ikke, du skal være så sikker på. Shit. Hvor lang tid har I siddet der? Det er ikke det sidste, jeg har set til Sylvester Goldman. Jeg vil tilbage! Ja, den er god med dig.